Denne video er til dig, der søger en kort opdatering på plantar fasciopati, også kendt som plantar fasciitis eller halesporer. I videoen vil vi komme ind på, hvorfor det er vigtigt at kende til plantar fasciopati, hvad der er årsagen til sygdommen, hvordan man stiller diagnosen, samt hvordan det behandles. Videoen bygger på et bachelorprojekt lavet hos Forskningsenheden for Almen Praksis i Aalborg. Formålet med projektet var at afdække viden og erfaringer i forbindelse med plantar fasciopati blandt praktiserende læger i Region Nordjylland. Cirka 10% af den voksne befolkning rammes på et tidspunkt af livet af plantar fasciopati. Lidelsen har stor påvirkning på dagligdagen og kan være meget smertefuld. Plantar fasciopati kan være en begrænsende faktor for mange dagligdags aktiviteter, både på arbejdet og i fritiden. Lidelsen skyldes ofte overbelastning af den plantare fascie. Tidligere blev det anset for at være en inflammatorisk proces, hvilket det tidligere navn plantar fasciitis indikerer. Nyere forskning tyder dog på, at det er en degenerativ lidelse forårsaget af gentagne mikrooverrivninger af fascien. Du skal være særlig opmærksom på risikoen for plantar fasciopati hos overvægtige, løbere og personer med stående arbejde. Lidelsen kan også hænge sammen med anatomiske deformiteter, dårligt fodtøj og fysisk inaktivitet. Hvis du mistænker plantar fasciopati, er det vigtigt at spørge ind til first step pain. Patienterne vil ofte have mange smerter, når de tager deres første skridt om morgenen. Det er også vigtigt at spørge ind til belastningsforværringer, da belastning ofte kan forværre smerterne. Er smerterne kommet snigende og langsomt, er det ofte et tegn på, at det er en progredierende sygdom, hvor smerterne tiltager i hælen, og så ofte så forsvinder de ikke ved hvile, når sygdommen er på sit yderste stadie. Smerters lokalisation og udløsende faktorer er også vigtige. Diagnosen kan ofte stilles på baggrund af en grundig anamnese og en objektiv undersøgelse, hvor hælen palperes igennem og fascien udstrækkes. Ømheden vil ofte være lige omkring hæftet af fascien. Det kan også være en idé at undersøge akillessenen igennem for at udelukke akillessenetendinitter. Man kan også lave en ultralydsscanning til at bekræfte fortykkelse af fascien, men det må aldrig erstatte en grundig objektiv undersøgelse. Behandlingen afhænger af den enkelte patient. De følgende behandlingsforslag er baseret på en kombination af den nyeste evidens og de kliniske erfaringer, lægerne i vores studie har forklaret. Første gang en patient henvender sig til dig, bør du overveje aflastning, indlæg, udstrækningsøvelser og tung styrketræning. Udstrækningsøvelserne kan foregå på denne måde. Her udstrækkes fascia plantaris, og der holdes ca. et 10 sekunders pres. Efterfølgende gentages dette 10 gange. Øvelsen bør laves ca. 3 gange om dagen. Styrketræningsøvelser kan være som denne, der vises her. Her bør patienterne lave øvelser ca. hver anden dag efter følgende program. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Øvelserne kan med fordel udføres med belastning, f.eks. i form af en tung rygsæk. Hvis patienterne kommer tilbage og stadig har smerter, kan du overveje at henvise til en fysioterapeut. Fysioterapeuten kan hjælpe med øvelser eller igangsætte en anden form for behandling. Du kan også overveje at give en steroidinjektion, men her skal du være opmærksom på, at risikoen for skader på fascien kan være ret store. Husk også, at patienten skal fortsætte med anden behandling, da injektion aldrig bør stå alene. Hos løberen kan det være vigtigt at hjælpe med at finde en anden træningsform for en periode. En træningsform, hvor foden ikke belastes, men patientens behov for motion stadig kan tilfredsstilles. Hos den ikke sportsudøvende handler det mere om at fjerne årsagen til belastning, såsom at ændre arbejdsstillinger, vægttab til den overvægtige, eller at få noget bedre fodtøj. Take home messages fra denne video. Spørg ind til de vigtigste symptomer, såsom first step pain, belastningsforværringer og en langsom og snigende begyndelse på smerterne. Behandl altid den underliggende årsag og ikke bare symptomerne. Det er f.eks. ikke nok kun at give NSAID eller steroidinjektion, men det kan bruges som et supplement, hvis patienten har meget ondt. Brug dine egne erfaringer og inddrag patienten. Ikke alle behandlinger passer til din patient.